Diffusion. Begrebet diffusion betyder, at det er tiden efter lanceringen af produktet, og når produktet kommer ud på selve markedet. Så hvis vi fortsætter herover, har vi vores produkt. Det er den her plastikpose, stu-agtig med snøre og luk. Det er fantastisk. Selvfølgelig genbrugsplastik, så alle er glade og tilfredse. Så kan vi herover i segmenteringen. Det er det grønne segment. Det går ud på fællesskab, socialt fællesskab, fornyelse, og så er det kvinder, der tilhører det grønne segment primært. Selvfølgelig kan der være nogle få mænd. Så kommer vi over på vores målgruppe. Her er vores målgruppe, det er primært 25 plus. Så er det restauranter, caféer og festivaler. Det kan være primært folk også med børn, til børnefødselsdag og til skovture og hygge. Bum, bum.